Regeringens organer er underfinansieret og ude af stand til at påvirke udviklingen i Ungarn, og det ungarske folk har for længst mistet respekten for en regering, der ikke kan bekæmpe kriminaliteten og svindler med udbetaling af pensioner. Der er i dag en langt større uorden og kriminalitet i Ungarn, end der tidligere var under kommunismen, hvilket jo er et meget ydmygende nederlag for demokratiet. De ungarske patrioter vil nu forsøge at gribe ind og få hold på situationen i landet, og det burde de takkes og ikke angribes for. Poul Winther Jensen fra den danske forening skriver følgende om de irakiske flygtninge. Citat. Send de irakiske flygtninge hjem til Irak. Igennem de 21 år, hvor jeg har deltaget i møder som repræsentant for den danske forening, har jeg ofte fået det spørgsmål, om vi i den danske forening ikke kan lide flygtninge. Det spørgsmål har altid været nemt at svare på. Mit svar har været, at den danske forening har den opfattelse og holdning, at en flygtning er et menneske, der anmoder om beskyttelse og sikkerhed, så længe der er behov herfor. Her har Danmark naturligvis et mellemfolkeligt medansvar på linje med andre nationer. Dog mener vi, at flygtninge, så vidt det er muligt, skal placeres i FN-sikrede lejre i deres nærområde under værdige forhold. Det har der ikke været den store politiske tilslutning til. Derimod har et politisk flertal i snart mange år kritikløst åbnet for en tilstrømning af flygtninge til Danmark, især fra de islamiske lande. Vi har oplevet, at en meget stor del af disse flygtninge senere hen jævnligt tager på ferie og familiebesøg i det land, de er flygtet fra. Det har udhulet flygtningebegrebet så meget, at tusindvis af såkaldte flygtninge optager pladsen for andre, der har asylbehov. Følgerne af dette kender vi alle. Når tiden kommer til hjemrejse, har vi oplevet støttegrupper og pres fra især den politiske venstrefløj. Vi husker alle den berømte palæstinenserlov af den 3. marts 1992. Ud af de 420 palæstinensere, som fik tilkendt asyl, fik 321 personer opholdstilladelse. Ifølge en opgørelse fra 2003 var 135 af de 321 personer blevet dømt for kriminalitet, svarende til 42%. 238 personer, svarende til 74%, var på en eller anden form for overførselsindkomst. Af de 110 børn, som er født af de 321 palæstinensere, havde 56% været involveret i kriminalitet ifølge en opgørelse fra 2005. Efter vedtagelsen af palæstinenserloven viste det sig, at flere hundrede havde opnået flygtningestatus på falsk grundlag, da de i årevis forud for lovens vedtagelse var rejst på ferie i Libanon. Nu her 17 år efter palæstinenserloven har vi det samme opgør. Skal de 282 irakiske flygtninge, der har fået deres sag individuelt og omhyggeligt behandlet efter gældende dansk og international ret, have lov til at forblive i Danmark? Svaret er enkelt. Nej, det skal de ikke. Citat slut. Og det var et indlæg af Poul Winther Jensen fra den danske forening.